Og de nominerede i kategorien Årets Midtbykriger er MS-13. I skal ikke fuck, I kan finde os på det fucking blog, og det siger bang bang en klok. Folk troede jeg var tæt på, fordi jeg holdt det der helt ren lov. Det var helt det der ren vanvid. Du skal ikke... Adam Mills. Cherry. Jeg skal fandme ikke have nogen bøde igen. Ja! What the fuck? Hvem har ringet? Hassan Abudia. Der er ikke nogen her, der ringer til jer. Du har styr på det nu. Du skal ikke køre din vej, mester. Hvad? Kom lige ud en gang. Sygt nok, Hassan, mand. Hold da kæft, han er Ja, fuck det, GG ham der. Og Sharp. Hvad ser du de fucking bøsser med? Jeg knipper din fucking kalk. Oh shit! Jeg ved ikke, jeg ramte din fucking...